Nå, Skrappe Fru Larsen, jeg tænker, om det ikke er mig, der skal synge godnatsang for dig i dag. Det er jo altid dig, der synger en godnatsang for mig og Maximus. Ja, Mus Mittermål, det er godt. Tak. Ja, jeg vil gerne have en godnatsang. Ja. Fru Larsen sover, Fru Larsen sover i sin luneseng. Fru Larsen sover, Fru Larsen sover i sin luneseng. Hun er ikke farlig, når man blot er varlig. Men du skal dog ikke på det tro.